Jeg hedder Pelle Emil Hjelmsgaard, og jeg skal i dag forvandles til Jean de France, som spiller her på Folketeateret, og som skal på turné, og du skal komme og se det. Gammel knak, som er imod alt nyt. Så sker der et eller andet med hovedet. Det sker noget mærkeligt. Øjnene bliver anderledes. Det hele ændrer sig totalt. Og jeg tænkte, hvor han skulle se sådan cirka sådan der ud. Jean de France, eller Hans Frandsen, er en af Holbergs første og mest skøre komedier fra 1723. Den handler om borgersønnen Hans Frandsen, der efter en rejse til udlandet kommer hjem, helt forskruet af datidens franske modeluner. That's the pink lady. Pelle Emil Hepsgaard, der fik sit store gennembrud i musicalen Aladdin og har blandt andet udfoldet sit komiske talent i Glashalens Tam Tam Revue, låner gebærder og grimasser til Jean, der nærmest har kvalme af skam over sin danske baggrund. Her? Var det ikke på Aalborg Teater? Nå, okay. Men de har lavet på Aalborg Teater. Er du blevet lukket der? Han havde sådan en underbid. Lad os lige se. Det synes jeg var meget. Sonja Oppenhagen er den stolte mor, der glædeligt danser efter sin kultiverede søns pibe, mens hans fortvivlede far, i Max Hansens skikkelse, forsøger at fastholde forlovelsen med den aktværdige Jeronimus, Ole Testrup's datter Elzebeth. I Jean de France viser Holberg os, hvor absurd det kan blive, når absurde modegriller møder lille samfundets gale normalitet. Det er sgu egentlig meget sjovt, blik, der var sådan, hvad fanden laver du? Jean de France. Det er mig, der er inde i brochuren. Den hemmelige brochure. Folketeaters hemmelige brochure.dk. Den unge danske dramatiker Line Mørkeby har nyoversat Holberg, og sammen med instruktør Frederik Guldbrandsen bearbejdet den gamle komedie, så Folketeateret fortsætter linjen, senest oplevet i Den Stundesløse, men nænsomt at oversætte de gamle komedier til et sprog, der fik genklang hos et moderne publikum. Jean de France kører på Folketeateret i Nørregade fra januar til februar, og igen på turné i hele landet fra marts til april.